Kirke, tredje kamp i forsæson og tredje nederlag. Hvad går der galt i dag? Ja, hvad går der galt i dag? De laver ikke mere end os, det er det hurtige svar. Det ved jeg ikke. Jeg synes, vi bliver ved med at lægge en lille smule på at spille. Jeg synes, vi bliver lidt farligere i dag, end vi gjorde mod til at starte med Viborg og efterfølgende Esbjerg. Og så synes jeg, vi har taget et lille skridt i dag også. Så vi skal selvfølgelig rammer vi højde, altså vores topniveau endnu. Det skal vi til at gøre, hvis vi skal gøre os ambitioner om top 6. Hvordan skal vi bryde den her dårlige stime med tre nederlag og så slutte godt af her i grundspillet? Vi skal blive ved med at kæmpe. Kæmpe hårdt, hård fight. Så skal vi stå sammen og vise, at vi har en god moral i truppen. Og vise det sammenhold, som vi viser for hinanden hver dag. Og så skal det nok bæres igennem. Det tror jeg håber jeg på. Tak.